Er du også stolt af de produkter, som du tilbyder dine kunder? Det ved vi hos Import for Kids, og vi er her for at hjælpe. Vi tilbyder alt fra klapvogne, møbler, bestik, babyudstyr og meget mere. Import for Kids er meget mere end en almindelig distributør. Vi er den komplette distributionspartner, som er klar til at hjælpe dig. Vi udvælger ikke kun virksomheder, som har fantastiske produkter, men hjælper dem også med at gøre det daglige arbejde hos dig til en succes. Import for Kids bygger skræddersyede løsninger omkring funktionalitet og service med succes hos din slutkunde som det vigtigste mål. Vi vinder, du vinder, og vigtigst af alt, din kunde vinder. Med vores stærke logistikløsning afgår forsendelserne hurtigt fra lageret, så du kan strømline og optimere din forretning. Vi lægger ære i at hjælpe din forretning på enhver mulig måde. Er du parat til at høre mere omkring, hvordan vi kan hjælpe din forretning med at løfte salget? Så ansøg om at blive forhandler hos Import for Kids nu.